Søren Stavnskær var i lære som elektriker, og når han var udlært, så var det meningen, at han skulle ud og opleve en stor verden og tilbage og overtage virksomheden. Desværre døde ejeren, og så startede Søren sin egen virksomhed, har i dag en kæmpe virksomhed. Han oplevede krisen, hvor det var, han var nødt til at skære til, og i dag kører det rigtig, rigtig godt. Søren, hvorfor valgte du at blive lærling? Hvorfor jeg valgte at blive elektrikerlærling? Det gjorde jeg, fordi at jeg mener selv, at jeg var god til at bruge mine hænder. Samtidig er elektrikeruddannelsen en uddannelse, som kræver rigtig meget matematik, og det er jeg rigtig dygtig til. Samtidig har det også været for mig vigtigt, at det var en håndværksfag, og derfor valgte jeg at blive elektriker. Hvorfor håndværksfag? Det er, fordi jeg er opvokset på en gård, jeg har været vant til at bruge mine hænder. Jeg drømte på et tidspunkt om at sidde på et kontor som revisor, men fandt ud af, at det var nok ikke lige mig. Så jeg droppede faktisk ud af handelsskolen. Jeg var startet der, gik direkte ned på teknisk skole i Holbæk, og kom i gang med elektrikeruddannelsen dagen efter, jeg havde været der. Det er derfor, der er mange, der siger, at det er sejt at være håndværker. Det kan godt være. For mig er det bare vigtigt, at man kan vise, at man gør en forskel. Hvor var du i lære? Jeg var i lære hos et lille firma nede i Mørkø, der hed H.C. Mikkelsen. Det er jeg ikke længere i dag. Jeg var så uheldig, at en måned efter jeg var udlært, der gik min mester bort. Så der blev jeg faktisk kastet ud i og skulle være med til at give tilbud allerede en måned efter jeg var udlært. Var det planen, at du skulle overtage firmaet? Dengang havde min daværende mester og jeg lavet en aftale om, at jeg skulle ud og prøve noget andet i en 10 års tid. Og så skulle jeg komme tilbage igen til virksomheden og overtage den der. Men hver af, at han gik bort, så var det ikke en mulighed. Virksomheden blev solgt til en anden i mellemtiden. Jeg var i en periode med til at hjælpe den anden i gang med sin virksomhed, og fortalte ham den dag, at jeg stoppede, at jeg gik ind for at læse, og for at starte virksomhed derefter. Og det har du ikke fortrudt? Det har jeg ikke fortrudt. Det gjorde jeg i december 99, og har været i gang lige siden. Men det er jo det, man mangler at fortælle lærerne, skolelærerne, folkeskolelærerne og forældrene og mødrene, at når du er udlært håndværker, så kan du læse videre, og der, i stedet for de 106 håndværksfag, så er der faktisk over 900 muligheder for at udvikle sig. Der er rigtig mange muligheder, og inden for vores branche, så er der jo endnu flere veje. Et er, at man er blevet elektriker, men man kan faktisk vælge at gå videre i alle mulige retninger og lægge lag om på. Man kan også i selve uddannelsen vælge at lægge et lag ind, hvor man bliver får en studenteruddannelse, samtidig med, at man bliver elektriker. Det har vi bare erfaret i vores firma. Det gør, at tilknytningen til virksomheden den bliver svag, fordi man er for lang tid på skole. Men man har utallige muligheder. Hvor mange lærlinge har I her i firmaet? Jamen i dag, der har vi jo vi har faktisk 13 lige nu. Her forleden, der havde vi 11, så har vi haft en lærlingeaudition, hvor vi har valgt at tage 4 nye lærlinge. De 2 af dem er startet, og de 2 andre starter lige omkring nytår. Ved du hvad, det er altså ikke normalt, at man inden for håndværksfag afholder en audition for at ansætte lærling? Nej, men det er jo fordi, vi kunne se muligheden i, at alle fik lov til at prøve at komme og vise deres værd. Mange mennesker, mange elektrikere, de er jo ikke så gode i skrift, men der kan få lov til at møde op og vise, hvad person du er. Og det er jo ligegyldigt, om man er generet eller ej. Der har vi jo mulighed for at spørge ind til de forskellige ting, og det har faktisk gjort, at vi har ansat lærlinge, som jeg er helt sikker på, at vi ikke havde ansat, hvis de kun var kommet og afleveret en ansøgning. Eller deres mor havde afleveret den. Deres mor havde afleveret den, der bliver de her ud igen. Hvordan foregår sådan en audition? Er det noget med, at der kommer en lille forknyt ung pige ind, og så sidder der 3 store, grandvoksne mandfolk og kigger ned på vedkommende? Nej, ikke helt sådan. Det fungerer på den måde, at først så melder vi det ud, så kan man tilmelde sig i det her system, vi har gjort klar til det, så møder de op her på sted, og så kommer de ind i en rækkefølge efter deres navn, meget simpelt, ikke? Og de kommer ind til os, vi sidder 3 personer derinde, og kommer ind der, og nogle de er rigtig nervøse, og andre de er helt på og virkelig kan hjælpe dem selv, men vi spørger jo stille og roligt ind til forskellige ting omkring dem. De har gerne deres papir med, det har vi bedt dem om at have med, hvad har noget fra uddannelsesstederne, de har været før, og så spørger vi stille og roligt til de forskellige ting. Vi sidder jo både mig som mester, der sidder gerne en overmonter og en elektrikersvend også. Og vi spørger efter hver vores interesse. Og når vi er færdige med det, så sætter vi os ned samlet og bliver enige om, hvem det er, vi vælger at tage.
Hvordan får I de unge mennesker, der er smadret nervøse, til at falde til ro og være tryg ved jer? Jamen, det er jo bare stille og roligt at tale med dem, og så skal man jo nogle gange lytte til, hvad det er, de gerne vil fortælle om. Og det kan man jo altid vælge at tale lidt mere med om, og det gør jo folk trygge. Det er jo meget enkelt. Det er jo helt fantastisk, at de unge mennesker, de får lov til at komme og fortælle om, hvad det er, de gerne vil, og hvorfor de brænder om det, ligesom du gjorde, ja, da du drømte om at komme i lære. Jamen helt sikkert, og det sjove er jo også, at her spørger de også om ting til os. Vi har jo også nogen, der siger, hvad laver I? Har jeg lyst til at lave det her? Og det synes jeg er virkelig fedt, at der er nogen, der også stiller krav til os som virksomhed. Du har haft virksomheden i så mange år, så du har oplevet en krise. Hvordan håndterede I det? Hvordan vi håndterede den? Vi gjorde det ligesom alle andre. Vi blev nødt til at afskedige en masse mennesker. Vi blev nødt til at passe ind, sådan så virksomheden økonomisk passede til det omkostningsniveau, vi havde mulighed for. Og det var det, vi gjorde. Vi gik fra dengang at være 57 ansatte til at være 19 på et tidspunkt. Og det var en stor omvæltning. Men vi formåede at tilpasse, uden at det gjorde, at virksomheden gik til. Hvordan håndterer I, når der kommer en indvandrerlærling, som gerne vil lære hos jer, eller en indvandrer, der gerne vil lære hos jer? Jamen, vi har netop afsluttet to lærlingeforhold, hvor det er indvandrere, der er kommet her. Og de er kommet lige nøjagtigt på de her lærlinger og additions, hvor vi har haft mulighed for at spørge dem til nogle andre ting, end hvis de bare havde afleveret en ansøgning. Og derfor har vi jo taget dem med. Vi har jo mange muligheder i sådan en stor virksomhed, som vi er, hvor vi kan tage dem med ud på forskellige pladser. Det kan godt være, at de ikke er så dygtige i deres sprog, men det har de jo mulighed for at udvikle de forskellige steder, når de er ude. Det er rigtig svært at sende dem ud til herre og fru Jensen sådan direkte, fordi der skal de kommunikere med dem på et niveau, hvor det kan være svært for dem. Men på en byggeplads, der har vi jo rigtig mange forskellige opgaver, og der passer de godt ind. Så er der noget med, at I gør meget for, at de lærer dansk? Jamen, det gør vi jo også. Det gør vi jo i kvæg, at de kommer her, og vi har jo på byggepladsen, der er kommunikationen jo på dansk. Så de bliver nødt til at være med til det. De går jo også sammen med de andre på byggepladsen, og det er jo den kommunikation, der gør det. Vi vil gerne have, at de selv deltog lidt mere aktivt på aftenskoler og sådan noget, men det er rigtig svært at gå ind og kræve, for det kan vi ikke. Men for os er det vigtigt, at de kommer med et forståeligt sprog, eller lærer det hen over tid, sådan så at vi er sikre på, at kommunikationen er korrekt. Alle brancher udvikler sig, og det går stærkt. Og specielt inden for jeres fag går det rigtig stærkt. I har en anden politik. Det er, at I lader leverandørerne komme og fortælle om det sidste nye inden for branchen. Vi har nogle gange, hvor vi er afsted på nogle leverandørkurser. Der er forskellige måder, man kan holde kurser på. Enten kan man vælge at holde kurser, hvor man gør det på den gode gamle stil, hvor man tager ud på teknisk skole og får et kursus til noget. Mange gange det, vi oplever, når man gør det, så er det produkter, der er forældet, de sidder med. Det giver ingen mening. Så er det jo bedre, at man kommer ud til en leverandør og hører noget om produktet hos den enkelte leverandør, eller alternativt tager det på sidemandsoplæring, hvor man den vej igennem får en viden på samme niveau med den person, man er gået med. Der findes noget, der hedder skills. Har dine elever deltaget i det? Der er en enkelt en, der har deltaget i det lokale skills. Det er det eneste, vi har desværre ikke haft nogen, der har været afsted på det landsdækkende. Kræver det for meget at deltage i det landsdækkende, siden at I ikke har haft nogen lærling? Eller bare en lærling, der ikke har haft interesse i det? Jamen, det er jo simpelthen fordi, at det er skolen, der vælger ud, hvem det er, de vil sende afsted, og de har ikke haft valgt nogen af vores lærling. Der kommer noget nu, der hedder FGU, og det har du sat dig rigtig grundigt ind i. Jeg har i hvert fald sat mig ind i det, ud fra at det er jo en vigtig viden for os at vide, hvad det har betydning for de kommende elever, vi får. Og FGU, det er jo en forberedende grunduddannelse til, at de eleverne kan komme videre i uddannelsessystemet. Det svarer sådan set til produktionsskolerne i dag. Det bliver bare samlet som en fast enhed, hvor produktionsskolerne har været lidt mere løs. Det er vigtigt for mig, det her, at sige, det er, at en FGU-elev skal føle, at de kommer videre. De skal føle, at de bliver taget med.
Og det er ikke sagt, at det ikke blev det på produktionsskolerne, men systemet i, at man hele tiden målrettet går imod, at man kan komme videre i et uddannelsessystem, der ligger, hvad har noget efterfølgende, det synes jeg er en super god idé. Men hvis der er nogle svage elever på produktionsskolerne, så får de lov til sådan at mere eller mindre passe sig selv. I FGU-systemet, der betyder det, at de hver enkelt får en mentor. Er der mentor nok til de unge mennesker? Det håber jeg da. Det skal der jo være, og det er i hvert fald vigtigt, at dem, som går der, fordi at de har et behov for at blive løftet, at de har man specielt fokus på. Der er også unge mennesker, der går der, fordi de reelt set ikke ved, hvad de vil. Så er det jo, de kan jo nemmere i en større flok være med til at lære forskellige og komme forskellige områder rundt. Hvorimod at dem her, som man kan mærke, har virkelig behov for at blive hjulpet på en eller anden forstand, og det kan også være i form af ordblindhed eller andet, at dem støtter man ekstra op omkring. Men det gør man jo i forvejen. Jamen ikke på samme måde. Hvor det her, der bliver det måske, altså det er selvfølgelig ikke systemet for systemets skyld, men der er måske en bredere palet på det enkelte sted ved, at der kan gøre, at de nemmere kan tage fat i det. Det er sådan, jeg forestiller mig, hvad det bliver. Men hvis jeg forstår rigtigt, så FGU, der tager man ret og krat, uanset om man vil på gymnasiet eller erhvervsskolerne. Det gør man også. Det er helt rigtigt. Men vil der så ikke være nogen, hvor det er, man virkelig taber dem på gulvet med et ordentligt brag? Det tror jeg, det er jo det, der er mening med, at det er jo lige nok for at samle dem op. Det er jo for at samle dem op, som ikke bare går ud i uddannelse, eller ud af uddannelsessystemet, og har nu reelt set ikke kommer videre derfra. Det er jo dem, man i FGU-systemet skal samle op.